16 og 17 år. Minus 70 kilo står der her. Minus 65 kilo står der deroppe. Vi holder os til minus 70, fordi det er det, de vejer. Er I klar til at møde den første kæmper? Manden herovre, er du klar til det? Klar til at han skal stå lige herovre ved dig. Han er nemlig i det røde vandhjørne. Christian Juan Carlos Martinez! Christian er i ringen nu, han kæmper i aften fra Neo Gym, og han vejer 66,8 kilo. Han er 177 cm høj. Han skal i aften møde fra Fight Pit Herning, Mikkel Petersen! Mine damer og herrer, de to yngste kæmper i aften, så holder vi en lille pause. Men først så skal I lave alt det larm I overhovedet kan mønstre for de her to. Lige nu her. God kamp til jer begge. Ja,
så kan I gå til pause på. Tusind tak til begge to. Vi fandt en vinder, det blev på et show. For Fight Pit Herning i det blå hjørne, Mikkel Petersen! Så udover pokalen også får en lille gave. Tak til jer begge to, Mikkel, har du noget, du gerne vil sige? Tak til jer på Herning, og kom på svømmer. Yes, tusind tak. Vi holder 10 minutter skarpt, og så ses vi her igen. Tusind tak skal I have. Giv en stor hånd til alle, vi har set indtil videre. Okay, det er større.